Er du klar på det? Vi skal lave julekrig. Ja, ja, den kan du vinde, ja. Prøv at se. Du skal først lige have en trøje på. Så får du lige sådan en flot trøje her på. Da. En juletrøje. Ja, det er faktisk. Det er lakse. Laksetrøje. Det er fars. Det er fars, ja. Prøv at se. Hvem er det, der er på? Hvem er det? Far. Det er da mig. Sådan en flot far. Vil du have mig sidde med mig i stedet for? Vil du sidde? Giv du den på? Nej, du vil ikke have mig. Okay, vi tager den af. Vil du opstå mig? Okay. Det er et shot. Kan du sige hej og velkommen til julekrig? Hej til julekrig. Hej og velkommen. Hej og velkommen. Til julekrig. Meget flot. Godt. Nu skal du se her. Vi skal spille et spil med de her hjortekort. Vi laver to bunker, så trækker vi et kort. Og prøv at se, der er nogen, der er røde og nogen, der er sorte, ikke? Kan du se, den her er sort og den her er rød? Hvis man får et rødt kort... Hvad farver den? Ja, så får man den røde herover. Hvad er det? Chokolade. Og herover der er der... Hvor dufter det? Hvor dufter det? Okay. Det er citronsaft. Okay. Ja, jamen lige på det. Du vil gerne have straffen, okay. Hvis man får et sort kort, så får man citronsaften. Og hvis man får et rødt kort, så vinder man chokoladen. Okay, er du klar? Skal vi spille? Let's go. Let's go. Du tager en bunke. Den der bunke. Så tager du hele bunken. Så tæller vi til 3, og så vender vi sådan her kortet op. 1, 2, 3, 4, 5. Til 5. Og go. Løft kortet. Og så vender vi det om. 1, 2, 3. Vend om. Nej. Hvad farver det her? Grøn. Grøn? Nej, Monika er grøn. Hvad farve er det her? Sort. Sort. Så prøver vi igen. Er du klar? Så vender vi igen. Nu. Nu skal du åbne det. Det var også sort. Så prøver vi igen. Tag din bunke. Tag din bunke. Er det så kedeligt? Okay. Så sidste gang. 1, 2, 3 nu. Tre kort. Prøv at vende den. Vis den, hvad du har fået. Hvad fik du? Hvad farve er det? Rød. Og jeg fik sort. Hvad får du, når man får rød? Du skal ikke sætte rød for siden. Jeg filmer. Nej. Hvad laver du? Jeg laver ikke noget. Laver du ikke noget? Okay, sidste gang. Nu gør vi det ordentligt. Nu tager vi et kort, og så vender vi det. Den her vej, jeg viser det. Okay? Hvad for en bunke vil du have? Den der. Okay. Så tager bunken. Hold hele bunken. Den der, okay. Ja, det er ordentligt. Så tager du det øverste kort her. Så siger vi 1, 2, 3. Vent. Hvad farver min? Sort. Hvad farver din? Så vandt du. Hvorfor skal du så have? Den her. Nej, hvorfor skal du have? Okay, ja, den er også rød, men... Molly, du har vundet. Tillykke. Tillykke. Ja, tag din præmie. Og så skal jeg have den over. Hvad mener du også vil smage den? Du kan gerne smage. Tag du bare et ordentligt drag af den. Tag du bare et ordentligt god ind. Okay. Var den god? Vil du have mere? Skal jeg tage resten? Ja. Så pak din chokolade. Hvad? Det stikker af! Hvad? Kan du sige skål? Skål. Kan du sige tak for i dag? Tak. Hvor skal du hen? Jeg skal ikke mor. Skal du hen til mor? Ja. Gider du være sammen med mig mere? Nej. Gud kommer lige med om ikke. Jeg kommer lige med lidt. Ja. Check. Tak. Tak for i dag.